Kun de sejeste tog våge sig ud. Jeg sender på trods af ham, den sindssyge prins John, som prøver at stoppe alle, der ikke vil sende ud på de sociale medier, som han vil have det. Nu taler jeg direkte til dig, prins John, og man bliver altså ikke prins af at have et domæne, der hedder Slottet. Du kan rende mig. Jeg kommer aldrig til at reklamere for ting, som du kan tjene penge på, på hverken min MeToo-kanal eller min Nextgram-konto. Jeg gør lige det, jeg har lyst til. Hej Marian. Hej Sara. Jeg sidder lige og ser ham og Robin Hoodies nyeste video. Han er altså ret lækker. Og så liker han faktisk min sidste make-up tutorial. Tja, han er vel okay, men din bror John er vist ikke meget for ham. Nej, men John bestemmer altså ikke, hvem jeg skal være vild med, selvom han gerne bestemmer alt. Bror ham der Robin Hoodie går så ud i Nagato, Sherwood. Den er vildt klamme og farlige dog. Jo, jeg synes nu, det er sådan et spændende sted. Du har vist set for mange videoer på MeToo med ham og Robin Hoodie. Når jeg får stået, er det prins John, der taler. Det er sine mange, mange følgere. Jeg vil bare lige sige tak for de tusindvis af likes, I sender. Tak for al jeres kærlighed. Husk, hvis I vil se det seneste nye og se det smarteste ting, så er det selvfølgelig kun ét sted at gøre det. Og det er selvfølgelig hos mig og de andre influencerer, der blogger, Nextgrammer og MeTuber under managementet her på slottet. Hashtag prins John, hashtag slottet. Han er bare for cool i de videoer. Gid jeg engang skulle vise som prins John. Den allerstørste influencer, så vil alle beundre mig. Jeg synes, du er ret godt på vej, chef. Ja, helt sikkert. Du får lov, prins John, til at lave nogle ret fede post på de forskellige medier. Det er jo også kun fordi, du er hans nummer go-to, mand. Når noget skal klares, er alle begyndt at kalde dig så lidt. I er ret. Jeg er ret godt på vej til at blive lige så cool som prins John. Lad os skynde se, hvad han tilkaldes for ordnet. Jeg går lige med siden af. Der skal snakkes forretning. Godt at se jer, dreng. Du er lige der, jeg havde brug for. Du har jo selv ringet efter os. Shhh. Selvfølgelig er jeg altid på plads, når du har brug for os. Det er derfor, jeg kan stole på dig. Nu skal jeg høre, dreng. Der er problemer ude i Sherwood igen. Der får flere og flere nye profiler op derudefra. På både Nextgram og MeToo. Som overhovedet ikke er autoriseret eller managet her på slottet. Jeg ved lige så godt som jeg, at det ikke går hver gang, det følger en af dem, i stedet for en af mine. Så er der potentielt både penge og publicity, jeg kan gå glip af. Hvad vil det her, vi skal gøre? I skal tage og finde dem for mig. Vi finder dem. Skal vi banke dem? Når I pendler over i det, dreng. Tag en alvorlig snak med dem og overbevise dem om, hvad der er rigtigt. Men frem for alt, konfiskere deres smartphones. Thank you.
navn er Bro, så giv ikke fuck frem på Nash i Prins John, så vi kan knække min ånd. Robin Hood er min bro, Tom siger jo, vi gør hvad vi vil, alt det der skal til. Det her er mit hud, en gæst ved navn Tabu, her kan komme med mit rap og give mig et dab. Yo yo yo, bro talk out. Yo, yo, yo! Har I set min seneste video? Jo, bro, tak. Det har vi. Den er super svedig. Ja, bro. Den er blevet liket det. Tror vi, at jeg nu endnu et hit på hånden der? Nå, nå. Der er vist nogen, som ikke er så gode til at følge regler. Har ikke fået tydeligt at vide, at der ikke var noget med at promovere sig selv på de sociale medier, uden at være under management af slottet og præs John. Der er noget, der kan fortælle det her. Giv mig din telefon, tak. Og ikke tænd op af deres. Hvem har din homie Robin Hoodie? Hvor er han henne? Det ved jeg ikke. Sig til ham, at hvis han ikke stopper med at poste, så går han langt værre end jer. Marian, a.k.a. Lady Marian, er her, her i dag for at vise den her nye blog, som jeg har fået. Den er super lækker. Det er klart anbefalt. Måske det er et lækkert produkt, men det er slet ikke det her, jeg har lyst til. Jeg vil ikke bare sidde herhjemme hele dagen og lave reklamevideoer for lækre produkter. Og så er det virkelig lækre produkter. Nej, jeg er på eventyr og blev nye steder, som ser ud hud. Jeg ringer til Sara med sammen og hører hun med. Se senere, yndlingsfølgere. Jo, Robin! Hej, tak. Sidder lige selv i Marians nyeste video. Den er godt nok lækker. Og så siger hun faktisk i videoen, at hun er på vej her til Sherwood. Det kunne være ret nice, hvis man kunne møde hende. Robin, vi har vigtigere ting at tænke på en smækker damer. Sheriffen Nottingham og hans bros. Overfaldet mig og mine bros. De tog også phones. Åh, prins John, den kæmpe nar. Vi må finde på en plan, så vi får de telefoner tilbage. Vi får brug for hjælp. Vi skal fatte en, der er rigtig badass. Ja, inden I får alle i Nottingham til at ryste i bukserne. Vi ved ikke hvem. Store Jonna. Se lige her, hvad Lady Marian lige har postet på sin Instagram. Nu finder store hjørner, og så tager jeg lige det side, hvis vi venter. Brænder rundt herude. Hvem kunne du ikke rende ind i? Ej, altså. Det kunne rent faktisk være, at vi havde lyst til at rende ind i nogen herude. Har vi det? Ja, og hvordan fandt I os? Vi har ikke kunnet tage nogen til et sted. Godmorgen, Trude. Vi kunne måske lade være med at markere din location til et opslag. Vi så tage pind til Marion. Hun er interesseret Johns søster. Hvor blev det af? De er pist væk. Skidt pyt. De trækker nok snart deres location til dem, så vi kan finde dem.
Jeg kan nok ikke komme uden, at du har ret. Lad os tage hjem, men I siger intet til hans John. Det her er det virkelig dig? Det her er min veninde Sara, og jeg er Marian. Skal du kende mig som Lady Marian, som er næste fra MeToo? Robin, du har taget damer med hjem, kan jeg se. Sara og Marian. Pia, det her er det brotok. Det bedste brød, man kunne ønske sig. Hej, tak. Hej. Jo, smukke damer. Og ved du hvad, Robin? Jeg har også fundet en dame. Det er mest badass af dem alle. Stor Jonna. Hold nu kæft, tak. Det kan godt være, jeg er badass, men jeg har sgu ikke nogen dame. Hvad er du så? Au, du kan ikke dame. Jeg er stadium. Nå, men jeg kan stå ved det her bare for sjov. Men hvorfor har prins John ned med nakken? Prins John ned med nakken? Og især elsker han at svælge deres opmærksomhed. Derfor ynder han at lukke dem ind i hans hjem og elsker, når de bliver billeder og autografer. Jeg tænker, at vi kan udnytte det til at få Jonna og Rob ind i huset, så de kan fatte telefonerne. Jamen, hvordan skal vi da gå for at være prins Jons følgere? Står Jonna helt sikkert ikke en person, han vil lukke ind, og mig vil han jo genkende det samme. Det her er min plan, kommer ind. I ved jo, at lave skønhedsvideo på MeToo, og Sara, hun også er god til med hård makeup. Vi to skal simpelthen give jer to en makeover, så jeg kommer til at se dine to fans, der er helt vilde med John. Det er en helt del største chance for at blive lukket ind, så... Haha, det glæder mig til at se. Tja, hvis I mener, kan gøre noget overbevisende, så er jeg frisk. Du, hvad mener du helt præcis? En flot kjole, lækkert hår og den helt perfekte makeup. Det gør jeg ikke. Det får I mig ikke til. Det bliver over, lige jeg gør det ikke. Det får I mig ikke til. Hej drenge, har I set prins John's Instagram-opslag? Ja, det har vi. Er det ikke bare genialt? Den mand forstår bare så godt ud. Tænk sig at kunne gøre det efter. Det var en drøm. Jo. Det kommer nok til en gang, Kjellø. Hej, tre flotte fyre. Hej. Hvad er der så for sød, Pia, her? Sæt, vi er fælde,
prins John, og vi kunne virkelig godt tænke os at møde ham. Det finder man ikke ud af. Prins John plejer gerne at have besøg af Kirsten, ja. Sin papir er kun interesseret i prins John. Ja, han er godt nok heldig. Velkommen med hjem. Er I følgere? I ja, I store fans. Kan jeg blive for en lille kundtale? Mange tak. Var du blevet serverende i virkeligheden? Det er skam. Det er et øjeblik. Hvad laver I? Vi har bare sat på det over og være en ægte præsidentchef, og vi bare ikke kunne løbe med at røre med alting. Åh, det var helt forståeligt. Det var fantastisk sådan at få lov til at møde mig. Her, tag en cocktail. Tak. Må jeg godt få lov til at tage en selfie eller to med dig? Jo, selvfølgelig må du det. Det er skam mig, Robin Hoodie, og jeg har lige nejet selveste prins John. De her telefoner har han taget fra helt uskyldige folk, der bare gerne ville udtrykke sig på de sociale medier, som de havde lyst til. Men nu har jeg taget dem tilbage, og jeg giver dem tilbage til de rette ejere. Prins John, du er et grin! Nej, det passer bare ikke! Ah! Find Robin Hoodie! Find ham nu! Thank you.
på min hoodie. Grib ham. Marian, du kommer også med. Din bror bliver glad for at se dig. Rygtede Robin Hoodie, og min team vil sende live for hans henrettelse. Altså, hans virtuelle henrettelse. Jeg har alle hans profiler online. Dermed vil han ikke længere eksistere online. Muhahaha! Vi ses live lidt senere. Hashtag Prins John besejrede Robin Hoodie. Robin og Marion er væk, men jeg har lige fundet hendes mobil, og hun går aldrig nogen steder. Der er sket noget forfærdeligt. Jeg tror, nu kan du se den video, som prins John lige har lagt ud. Lige om lidt, det store live-show starter. Marian, så kan du se din kæreste blive virtuelt henrettet, og bagefter du har taget an på din vers, så du aldrig ser ham igen. Ej, John, det er altså for meget. Og dig, Robin Hoodie, der er snart helt ude med. Jeg hacker din mobil, og min team vil sætte alle dine profiler online. Og vi ved jo alle, at det nærmest er umuligt at genoprette en så stor følgerskar. Oven i købet vil ingen følge dig, efter at have ødemidler og gjort dig til grin. Muhahaha! Du er simpelthen genial, Christian. Det er nemlig sådan. Gør klar til at filme. Vi er på lige om lidt. Hvad er det? Jeg kan ikke bare brænde ind i mit hjem. Mit navn er Richard Løvjæl fra Medierådet. Og disse mennesker har gjort mig opmærksom på, at der er foregået noget uautoriseret mediekontrol her på stedet. Udover det, skulle flere have været involveret i trussel og kidnapning. Betjente, anhold dem. Thank you.
hopper vi.